Hej, velkommen tilbage. I dag der skal jeg spise et løg, men jeg har en gæst med. Det er Victor, min gode gamle dreng. Så vi skal spise et løg. Råb, så lad os komme i gang. Klar, Victor? 3, 2, 1, nu. de er lækre. Ej, den ordentligt brænder. Jeg tror, han sagde noget sulten. Jeg vil gerne. Mangler du vand? Ja, tak. Hvad? Bare gør det færdigt. Spis det sidste af løget. I kan godt. Giv ham vandet. Giv ham vandet. Tak for det. Nick, vandet. Ha? Vand. Hvor er den? Her. Der, her. Min hånd, mand. Nå, vil du godt kunne lide videoen? Husk at like og subscribe, og vi ses næste gang.